Hvad så der? Gammelgård her. Skal vi lige finde nogle samfundslever interview eller hvad? Så følg med mig. Jeg har fundet mig to tøser, så dem snakker vi lige med. Hvad så tøser? Hvad studieretning har I? Jeg har samfundsfag engelsk. Hvad er du? Og jeg har samfundsfag matematik. Hvad laver I så af fede ting? Jamen, altså det jeg synes er fedt, det er at vi får nogle teorier, og så kan vi koble det på scenarier ud fra verden. For eksempel, hvorfor Trump agerer, som han gør. Det giver den der ret god forståelse. Og så tror jeg også, sådan, ja, det at man får lov til at diskutere og blive klogere sådan i fællesskab, det er ret fedt. Hej, jeg hedder René, og jeg underviser i samfundsfag. Brexit, Trump, klimaforandring. Det er blandt andet nogle af de emner, som er med til at sætte dagsordenen i dag i verden. Det er også nogle emner, vi arbejder med i faget samfundsfag. Så her får du for eksempel lov til os at diskutere og debattere nogle af de her emner. Det er nogle områder, vi prøver at blive klogere på. Vi ser nærmere på udfordringer og løsninger. Hej, jeg hedder Line. Jeg er matematiklærer her på AGS. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan samfundsfag og matematik kan spille sammen. For eksempel så kan vi i matematikken gå ud i byen og undersøge forskellige problemstillinger eller holdninger til lokalpolitik eller mere global politik. Lave meningsmålinger op til folketingsvalget. Eller vi kan undersøge uligheden. Det kan vi regne på i matematikken samtidig med, at det jo giver et godt indspark til den samfundsfaglige debat. Ja, så det er en god studieretning.